Velkommen til pressemøde. Hvis vi lige starter med at vende hele det her ghetto-snak, som der jo også har kørt i de landsdækkende medier, som du også har været en del af, med Vejle Åparken, der jo er blevet identificeret som en ghetto. Ja. Så var der jo også et debatmøde her i mandags i Ishøj, hvor der var landspolitikere ude. Hvordan synes du, det gik med det? Jamen, det var da interessant nok, synes jeg. Fordi man får sat... Det, der er vigtigt ved sådan en møde, er jo, at boligselskaberne får sat fokus på hele den problematik. Og specielt, når vi har et stort boligområde på 5.500 mennesker, der kan kategoriseres som ghetto, så er det super vigtigt. At vi så synes, det er uretfærdigt, det er det. Det er sådan noget helt andet. Vi skal som sagt kun flytte 3,5 person. For eksempel over til en tom lejlighed i Vandensbæk, så er det ikke ghetto mere. Og det handler om kriminalitet, ja. Hvor mange dømte der er i Ja, det er jo det, det er målt på, kriminalitetsstatistikken. Hvordan synes du, de indspark, der var der, altså var det også noget, du kunne bruge til noget for de politikere, der nu var mødt op? Jo, altså du kan bruge det mere indirekte vej, fordi du møder de folk rundt omkring og kan gøre dem opmærksom på, nu skal jeg lige huske, kunne man dog ikke finde et andet navn end det der ghetto, når man taler om de boligselskaber, det er jo... Det er jo socialt belastede boligområder, som der virkelig er brug for at tage kærligt om, også både økonomisk, men også med sociale helhedsplaner. Det er man jo slet ikke rigtig kommet i gang med endnu. Det er jo sådan, man skal se på det. Men det er jo klart, hvis du belaster et bestemt boligområde som en ghetto, så er det svært at få nogle nye til at flytte ind i dem. Fordi der er ingen mennesker, der vil bo i en ghetto, hvis de kan undgå det. Det er jo et af problemerne ved det, når man tager fat på sådan et udtryk, som overhovedet ikke passer til det. Ghetto var beregnet på tyskernes karakterisering af jøderne i 1930'erne. De boede i en bestemt bydel, og så skulle de holde sig inde der. En nationalitet. Men det er gået igen. Altså ordet er jo gået igen. Også op til vore dage. Så ledes hver gang, man mener, man er for mange fremmede et sted, så kalder man det ghetto. Men det er egentlig ikke noget begrebet at gøre, men det er bare det ord, der har slået sig fast, så er det så negativt lavet ord. Det, som der jo er også med det her identificering, det er, at der er jo også der, hvor det handler om indvandrere, efterkommere, som de kalder det. Altså, yeah. Den ligger også højt, og så er der mange dømte. Hvis nu vi tager udlændingedebatten, altså, så har du også været ude og markere dig sammen med nogle andre vestegnsborgmestre nu her, i forhold til også i forhold til dit eget parti faktisk. Hvordan synes du, at tonen er, når du også tænker på, at der er mange borgere her i Ishøj Kommune, som jo har indvandrerbaggrund, men som er danske statsborgere, og som arbejder hårdt og så videre. Altså, hvordan synes du om tonen i den her debat? Jamen, den bryder mig ikke om nu. Jeg er jo selv en slags indvandrer, kan man sige, fra Sverige. Det er jo nok ikke dem, man tænker på. Det er jo fra tredje lande. Jeg kan ikke ud fra Sverige høre med der. Men nej, den bryder mig ikke om, for jeg synes, den er forkert. Det gælder jo ikke om at slå folk oven i hovedet med en økse eller en hammer. Det er jo nærmest det, enhver lovgivning går ud på i de her dage. Så jeg håber da hurtigt, der kan ske ændring, hvad det angår. Men det duer ikke, ganske enkelt. Altså jeg sagde fra starten, at jeg var meget modstander af det der med at inddele folk efter at give dem forskellige point. Det er en tåbelig karakteristik. Der kom der sådan et spiseligt forslag ud af det, hvis SAS's forslag kan blive vedtaget, så er det som ikke så meget mere end dag. Det kan ikke blive vedtaget nu, det er godt klar over. Så er det som ikke så meget anderledes end det, man har i dag, og man skal mere aktivt blive skrevet op og gå ind i det danske arbejdsmarked. Det er der ingen, der kan have noget imod. Plus nogle sproglige færdigheder, plus noget erhvervsuddannelse. Der var sådan to kriterier, man skulle opfylde af de fem, de havde stillet op. Hvorimod alt det andet, de her mange krav, som nærmest går ud på, som regeringen har stillet op, som nærmest går ud på, at man skal have en højere uddannelse for at komme ind, så kommer man nærmest automatisk ind. Ikke helt automatisk, men så er det i hvert fald meget nettere at gøre det. Det er da en forfærdelig måde at dele mennesker op på, synes jeg. Nu er det jo stadigvæk lidt diffust, hvad S og SF de vil. Ja, altså, ja. Er det noget, du vil blive mere at markere dig på også, hvis jo, de kommer jo. I regeringen? Jo, det er jo klart. Altså, der arbejdes videre med det. Altså, forløbet er det jo uklart, hvad der ligger i det. S og SF får heller ikke flertal efter et valg. Så der skal jo en afklaring til et endeligt spørgsmål. Og jeg tror, jeg nok skal lande på benene på den rette måde. Det er jeg ikke så meget i tvivl om. Men der skal meget diskussion til, som vil jeg hellere sige det. Hvad hører du fra borgerne, når du snakker med dem om den her ghetto-stempling? Jamen, altså, generelt fra borgerne hører jo, at nu kan det være nok, ikke? Fordi den stramning, som vi bad om på Vestegnen op gennem 80'erne og 90'erne, den kom så først ganske vist også under en borgerlig regering i 2002. Det, der i dag hedder 24-årsreglen og tilknytningskrav, skal være større til Danmark end til et andet land.
det var det, vi fik ud af det og fik vores ønsker opfyldt. Og det løste en stor del familiesamføringsproblemer, som vi havde i Ishøj. Der var alt for mange af dem, det er der jo slet ikke mere. Så det løste det problem. Der er ikke brug for flere stramninger som sådan. Hvad synes du om, at beboerforeningerne, ligesom med Vejleåparken i spidsen, tager initiativ til at mødes med politikere, ligesom de gjorde i mandags? Det synes jeg er en rigtig god idé. Og netværket fortsætter, kan man sige, også de forskellige boligghettoområder, som de karakteriserer. Der var både for Aarhus, Odense, København, flere andre steder. Og det er jo det, der er gode ved det, at man kan stable et netværk på benene, og så arbejde videre med det. Og der bliver vi jo også koblet på politisk på forskellige vis. Så det fungerer ganske fortrinligt, men der er nogen, der skal tage initiativ til det. Det var så Vejleåparken af naturlige årsager her i Ishøj, der tog initiativet til at samle de andre. Det synes jeg var da godt gjort. Der er nogen, der er nødt til at gå op imod de her ting, som ellers vil foregå i samfundet, hvis der ikke var nogen, der råbte lidt op. Nu var du selv inde på det her med, at vi er 3,5 kriminelle fra at ikke at være en ghetto, fordi det handler om det der, hvor mange rigtigt. Der er dømte. Et punkt, som vi skal have op på byrådsmødet, det er også omkring hele det her hotspot-projekt. Ja. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, det kan jeg godt, fordi vi bliver så den anden kommune i det land, der får en hotspot-chef. Den første var jo København, hvor man har gennemført et forsøg. Og jeg har også hørt, det vil man da gå videre med. Så får vi mulighed for nu via satspuljemidler, altså statens satspuljemidler. Det er to puljer, der er lagt sammen, så de er alt 25 millioner, så det er temmelig mange penge. Man kan gå ind og lave kriminalitetsbekæmpende foranstaltninger. Ungdomskriminalitet tænkes der jo på. Men altså, det skal sættes i system, og dermed ansætter vi også en hotspot-chef, som skal koordinere hele indsatsen. Det kan jo gå på mange ting, på boligområdet, det sociale, undervisningsmæssige, opsøgende familier osv. osv. Alt skal jo gerne falde i hak på en lidt mere systematisk måde, end de har gjort før. Og det har man så midler til at gå i gang med, også at ansætte folk til at hjælpe sig med det i en 4-årig projektperiode. Det synes jeg er godt. Selvfølgelig er det rart at have fået midlerne som livsvarige gaver, om det ved jeg godt, man ikke får. Men bare det givet på den måde, det giver også uanede muligheder, som vi ikke havde før. Det synes jeg er det gode ved det, men det skal organiseres i det, der hedder en, der har fat i det hotte sted, altså hotspot-chefen, som koordinerer det her spørgsmål. Han er jo ansat i Ishøj, kender Ishøj, da han tidligere var SSP-koordinator, men nu skal der så komme nogle konkrete initiativer ud af det, hvor man kobler vores klub Medina på, og ungdomsklubber, hvor vi skal da lave et nyt mobil værksted, som jeg kalder det, der skal flytte rundt, og hvor de unge så kan komme og lave noget med hænderne. Det er typisk noget med biler og knaller der. Nu er indsatsen så i gang, så småt, men man når den så helt op at køre, når vi sådan, kan vi sige, at nu har vi hotspot-indsatsen på det nu, som det, hvor den skal være? Jamen, den skal gerne være helt op at køre lige efter nytår. Altså i de første par måneder skulle det gerne være køre allerede. Det tror jeg også, det gør, og det har været forberedt grundigt. Selvfølgelig kommer der lige en juleperiode ind i det hele, som nok i hvert fald den sidste halvdel af december ligger det lidt stille, men så er der heller ikke hverken råd på den ene eller den anden måde til, at det ligger stille mere. Så skal det ud og virke det her. Det er helt sikkert. Er der fundet bygninger og altså, til de nye tiltag, som kommer? Ja, ikke dem alle sammen. Altså bygninger og steder, hvor det skal foregå fra, dem har vi jo her i kommunen. Men altså det såkaldte mobile værksted osv. er jo ikke helt klar endnu. Det vil det jo komme så i første kvartal af det næste år. Hvad venter du der af den her? Jamen, jeg venter mig, at man kan få fat i flere unge, som ellers går og laver ingenting, kommer måske ud i lidt kriminalitet i en ganske ung alder. Der får du fat i mange af dem. Der er nogen, du ikke kan nå. Det ved jeg godt. Der vil være ude for hver pædagogisk rækkevidde. Men de fleste kan du godt nå, hvis der sættes forskellige tiltag i gang. Vi har jo set med Klub Medina, uanset om det også er på mange måder udskilt projekt, så har det haft en mission. Når man virkelig kunne lave et værested og et samlingssted for en 40-50, altså dem derovre, det er den plus, vi snakker om over 18 år, som kan mødes, ikke i bycenteret, men i sådan en klub, så det må også kunne lade sig gøre for dem, der er lidt yngre.
Og i forhold til sådan fremtidsudsigterne, en bedre fremtid for de unge her, altså hvad er der støtteordninger? Altså det, jamen, støtteordningerne går ud på, kan man samle dem op, få dem ind i noget positivt, de synes er interessant, det skal de jo også synes, hvis de vil fortsætte med det. Kan vi få dem over i noget enten job, det kommer lidt af på alder, eller også får vi dem over i et uddannelsesforløb, som kan føre til job senere hen. Det er jo det, vi gerne vil. Hvis vi går til nogle af de andre punkter på byrådets dagsorden, så er der også noget omkring servicebussen, som jo også er noget, som blandt nogen i hvert fald er populært, men den bliver opsagt nu. Ja, det er der mange grunde til, men grunden til, at den er kommet med i sparekataloget, det er jo, at der kører jo ikke nok med den servicebus. Vi har alle sammen set, at der kører 2-3 mennesker en gang imellem, når vi kigger, den kommer kørende forbi. Jeg ved godt, at nogle perioder er der lidt mere. Men kan man ikke lave det på en anden måde? Det er jo for dyrt foranstaltninger af kørende til over 1 million hvert år, hvis den ikke har større omfang. Vi troede, den ville få større omfang, da vi satte den i gang som samarbejde mellem Movia, det er en Movia-bus. Det må vi selv kunne køre. Vi skal opsige den. Det skal vi lige finde ud af, hvordan man gør. Der er nogle specielle ordninger med de her Movia Flex trafikordninger, som øvrigt er meget dyre. Jeg synes, de er for dyre. Vi kan lave dem til halv pris, stort set kommunalt. Kræver, at vi har nogle busser og biler. Det har vi i Ishøj. Skal måske anskaffe en til, som også kan fungere som en servicebus, der kører rundt og køber flere steder, end den nuværende gør. Når man gør det på den måde, og så selvfølgelig også skal køre skolebørn, det skal jeg lige sige. Der er skolebørnene, der kører op til Ishøj skole og kommer måske op fra Torslunde, skal jo have en mulighed for at blive kørt i skole. Men det er ikke noget problem. Det kan vi sagtens klare. Det har vi tidligere også selv klaret. Det skal vi nok finde løsning på. Men vi vil gerne lave det her serviceklub bustilbud. Det kan være et par pensionister, der måske skal på indkøbstur her i bycenter. Det havde man tidligere. Så fik de lige overhop på en speciel ordning, en speciel busordning, som kommunen havde. Det kan man selvfølgelig gøre igen. Når man laver den som et generelt servicetilbud for eksempel, hvor pensionister kommer med, så skal det jo visiteres. For ellers er den åbne for alle, uanset om de har brug for det eller ej. Det er jo ikke alle pensionister, der behøver en speciel servicebusordning. De kører måske i bil, eller kører i bus på anden måde, og så videre, så videre. Men der er nogen, hvor man må sige, at de har et specielt behov. Det kan være handicap, som vi skal tilgodese, så de også kan blive kørt rundt i en bus her i Ishøj Kommune. Det er de ordninger, der skal finde en løsning. Men det vil være en billigere løsning, end den vi har med Movia i dag. Så det er det, der ligger i det, kan man sige. Vi får både mulighed for at lave nogle flere tilbud, og købe nogle billigere tilbud, hvis vi opsiger ordningen med Movia. Så det vil sige, at der er måske simpelthen noget som en skolebus og en pensionistbus på vej? Ja, sådan kan du godt kalde det. Jeg håber, nej, vi er nok ikke kun for pensionister. Der er jo også alle andre. Handicappet kan jo behøve ikke at være pensionister, der skal have mulighed for at blive kørt lidt rundt. Derfor, hvor de bor, hvor man måske ikke ellers kunne komme ud, og så op til et bycenter eller et andet sted i kommunen. Det vil vi jo kunne løse på den her måde. Skolebørnene kører vi under alle omstændigheder. Jeg tænker på, det er Ishøj skole, man tænker på. Og dem, der bor op i Torslund specielt. Ja.